Nu skal I møde en dynamisk iværksætter. Hun er fra Spanien. Hun har været i Danmark i 3 år. Hun har lært dansk. Hun er blevet gift. Og nu importerer hun specialiteter fra Spanien, fra sit eget lille område. Hun er virkelig en spændende dynamo. Hej, jeg hedder Irene, og jeg kommer fra Spanien. Jeg har en lille butik på Bidevangsvej 103, hvor jeg importerer spanske delikatesser fra små familier. De fleste kender jeg fra, fordi de bor, hvor jeg kommer fra. Du er velkommen til Danmark her for rigtig mange år siden, og taler fantastisk godt dansk. Jeg kommer her til Danmark for 3 år siden, lidt mere end 3 år siden, på grund af min mand. Vi bliver gift i sidste år, september. Så ja, da jeg kommer her og studerer, og jeg mødte ham, og da jeg var færdig i Spanien, besluttede jeg at komme tilbage. Og så har du startet en lille forretning, hvor det er, at der er en hel masse spændende, dejlige ting fra dit område. Ja, de fleste ting, der kommer fra min område, men jeg importerer også fra hele Spanien. For eksempel importerer konserver, anchoser og blæsputter fra Nordisk Spanien. Men fra min område, der kommer solfodskinke og chokolade, fordi det er en rigtig god område til at leve solfodskinke, den hvor jeg kommer fra. Hvilke produkter bliver der produceret i det område, hvor du bor, kommer fra? Det er chokolade. Alle det chokolade, som du kan se her i butikken, der kommer fra. Og en af de mest populære her i Danmark, det er flæskesvær med vild chokolade. Så det lyder lidt mærkeligt. Det lyder anderledes. Men når man smager det, det er meget overraskelse. Så er du meget frisk, fordi du går ud i supermarkederne, Menys blandt andet, og demonstrerer varerne, og ellers så kan man købe dem på din hjemmeside. Ja, jeg sælger også til restaurant, og også til nogle supermarked, specielt Meny. Og nogle gange, jeg går ud i Menybutikken, og skærer sortfodskinke, eller laver en stor paella, forskellige arrangement. Der har været et hold fra Hellerup, som har spansk, og de er meget interesserede i at komme ned og besøge dit område. Hvordan kommer man ned til området fra Danmark? Min område, det ligger 1,5 timer fra Madrid, så man flytter til Madrid, og man har muligheder til at leje en bil, som det er meget billigt i Spanien, og man kan køre ned og besøge forskellige steder, eller man kan tage bus. Eller hvis der er en gruppe, for eksempel til september, vi har arrangeret en gruppe, som der er nogle danskere, som lever med, og de vil gerne leve også spansk med, så de kører til El Hotelito, og der er en bus, som henter dem. Vi arrangerer en bus, som de henter i Madrid, og kører tilbage, frem og tilbage. Og El Hotelito, det er et hotel, som du samarbejder meget med? Ja, det er en dansk og en spansk par, som de er meget sød, og de har en meget hyggelig hotel tæt på Avila. Og vi samarbejder, fordi jeg synes, det er en meget lækre hotel, og danskerne skal kende det. Også fordi der er nogle vin og forskellige også, som jeg importerer selv fra den område, og danskerne har muligheder til at besøge producenterne. Så vi arrangerer også en lille besøg, når man smager produkter dernede, og se, hvordan man lever det. Og det er Christine og hendes mand, der hjælper til, hvis det er, at man vil ud og spille golf, så ordner de det. Eller man vil opleve nogle andre ting, så hjælper de til med det. Ja, Christina og Candido, de hjælper mig, men på vores hjemmeside, på Chorines, vi har en koncept, som hedder Chorines Travels, og vi laver forskellige pakker, som der er inklusive morgenmad og aftensmad, også man kan spille golf og en kursus, hvordan laver man spansk mad. Det er Candido, han laver rigtig god paella, så han viser, hvordan laver mad dernede. Og forskellige aktiviteter, men vi kan altid leve dem, som gæsterne vil gerne have. Nu har du haft en gruppe
her i butikken, men du har faktisk været ude og holde foredrag om Spanien for gruppen tidligere. Ja, jeg plejer også at lave nogle foredrag med et spansk lærer her i København, når jeg går og laver tapas, og jeg viser, hvordan man laver nogle spanske tapas, og samtidig snakker vi spansk. Så de bliver meget glad, fordi bagefter spiser vi det hele og drikker vin. Og alle er meget velkommen til at hive fat i dig, og hvis der er der en virksomhed, der vil have et specielt arrangement med tapas og foredrag og så videre, og vin, så kan de bare hive fat i dig. Ja, det gør det. De vil leve også nogle catering ude af huset og et stort arrangement. Vi lever bryllup, og vi alle som gæsterne har lyst til. I januar har vi har haft en rigtig stor bryllup, og de var meget tilfreds og meget glad for både tapas og pinchos. Var det med Mary og prins Frederik? Vi var en gang, da vi startede butikken, jeg var meget glad, fordi jeg har muligheder for at give med til kronprinsesser. Så jeg var ude på Bækker i Kuvindernes kæmpe dag, og for at snakke med prinsesse Mary. Og giver nogle tapas og solfuttet skinke, og hun prøver også flæskesvær med hvid chokolade. Hvad synes hun om det? Hun griner, men hun synes, det var rigtig godt. Hun kunne rigtig godt lide. Så jeg håber, at hun bestil på et tidspunkt. Hej, velkommen til. ¿Cómo está vuestro español? ¿Entendéis? Hvad er det for et projekt, du har gang i? Vi arbejder op på HX med sådan et turistprojekt, hvor det gælder om at markedsføre det mere ukendte Spanien. Som mange eleverne, de kender mest Spanien fra Mallorca og Barcelona og Malaga og Gran Canaria, alle de her turistesteder typisk langs Middelhavet. Og så synes vi, det kunne være interessant også at arbejde med mere autentisk Spanien. Og det er faktisk derfor, vi er kommet herud til Irenes butik herude på Frederiksberg. Hvordan er I kommet i kontakt med Irene? For et par år siden var jeg nede i Salamanca, og i forbindelse med researchet til Salamanca-turen, der fandt jeg ud af, at Irene havde en butik herude. Og jeg havde også en kursist ude, jeg arbejdede også i Hellerup, som kendte Irene. Og som havde haft nogle kolleger, der havde lavet nogle der havde været ude og have nogle smagsprøver og sådan noget med Irene. Og så har jeg haft kontakten med Irene her i 2-3 år, tror jeg, hvor Irene har været ude hos mine klasser med noget vinsmagning og tapasmagning og sådan nogle ting. Og sidste år var vi også med en klasse herinde, hvor de også lavede lidt det samme projekt. Hvor de stillede spørgsmål så til Irene, og bagefter lavede de så et projekt om Irenes koncept op i Hillerød. Hvad er det for et projekt, det går ud på? Er det et par timer om ugen, eller er det fuldtids? Ja, altså det er som en del af det, der hedder turistprojektet, som de også skal opgive til eksamen, hvor vi arbejder med forskellige former for turisme, også den mere kedelige del af turismen, drukturisme og sådan nogle ting. Og så bagefter, så skal de så, markedsføre, de skal arbejde med Irenes koncept, og efterfølgende skal de så også selv finde et sted i Danmark, som de skal arbejde markedsføre til det spanske marked. Så det vil sige, at marmelade fra Samsø, det kan de måske finde på at få sendt til Spanien? Ja, altså der, nu er det sådan, det tror de fleste spanere, de vil helst til København. Men jeg har sagt til eleverne, de skal også prøve at fokusere på nogle andre dele af Danmark. Der er faktisk også mange spanere, der nu er begyndt at tage til Danmark, på grund af den gastronomi, som Danmark også er blevet kendt for. Men altså det, vi prøver op i Hillerød, det er også at prøve at lave det lidt mere levende, så spansk undervisning ikke kun er bøger og grammatikopgaver og sådan noget. Det er der jo selvfølgelig også en del af, men de synes også, at en dag her er spændende. Og der er også nogle af de andre klasser, altså ikke lige den her klasse, som jeg har i år, men nogle af de andre klasser, de har så også været nede i Salamanca på sprogskole. Og der har de så også været nede og besøge Udalito, som Irene også arbejder sammen med. Som jo er et sted i Spanien, som vi slet ikke kendte til. Altså et fantastisk sted med
Slugte og Dale og små osteproducenter og vinproducenter og ting og sager. Så det har været, det synes eleverne har været rigtig, rigtig spændende. Men nu har jeg så faktisk været nede i Irenes sted her sidste år, og det er simpelthen et kæmpe fødevaremarked. Det er faktisk fantastisk at se. Jeg ved ikke, der bor et par tusind. Og hvis man lige skulle tælle det antal små butikker og vinproducenter og sådan noget, der er, så skulle man jo tro, det var en rigtig stor by. Men det er det bare ikke. Men man kan virkelig mærke, at der bliver produceret mange fødevarer. Men har jeg forstået rigtigt, at de unge mennesker, de skal promovere Danmark over for spanjolerne? Ja, først så skal de lave arbejde med spansk turisme. Og bagefter skal de lave et projekt, hvor de skal prøve at sælge Danmark til spanierne. Det er rigtigt. Og så prøve at integrere sådan noget marketing og sådan noget, fordi de har jo også, det er jo en HHX, så de har også afsætninger og sådan nogle ting. Og så prøver vi at integrere begreber fra afsætningsverdenen, som de så skal bruge i spansk. Men er det en uddannelse, der var 1 år, 2 år, 3 år? Det er 3 år. Det er HHX i 3 år. Og hvad kan de så bagefter? Så kan de komme på CBS eller universitetet, eller arbejde med økonomi og handel, og det er typisk den vej, de fleste elever går. Adam, hvorfor har du valgt det her fag? Det er fordi, jeg har boet 1 år i Brasilien, og de snakker portugisisk, og så lærte jeg en del portugisisk, og havde mange meksikanske venner derhenne også, så det virkede bare oplagt for mit vedkommende at tage spansk bagefter. Fordi jeg kunne godt tænke mig også bare at lære at snakke flydende spansk, så man kan bruge det til mange ting, og størstedelen af verdensbefolkningen snakker spansk, så ja. Hvad kan du bruge uddannelsen til? Jeg kan bruge den til at komme ind på nogle andre uddannelser, det vil sige, altså jeg kan bruge den til at komme ind på forskellige universiteter osv., hvis jeg vil videre studere. Det er ikke lige planen nu her. Jeg har tænkt mig, at jeg skulle bare arbejde nu, for min far har en virksomhed, så det ville passe mig godt bare at komme ud og arbejde, for jeg er lidt træt af at gå i skole. Er det en virksomhed, der eksporterer? Nej, det er det ikke. Men det kan det komme til, når det er, du er færdig med din det skole. Jamen, det, jeg har faktisk tænkt på, at jeg kunne ekspandere til Brasilien, for jeg har mange kontakter derhen, når jeg kan sproget. Så det har jeg overvejet, ja. Peter, hvorfor har du valgt det her fag? Min mor kommer fra Latinamerika, nærmere sagt Colombia. Så forudsætningerne for, at det ville gå mig godt i det her fag, de var tiltrækkende store. Hvad er det for fag, I har på skolen? De obligatoriske er dansk og engelsk, altså på et højt niveau, hvilket er et A-fag. Og så er der også afsætningsøkonomi og virksomhedsøkonomi, og så kan man også vælge, som jeg har gjort, spansk. Hvad synes du om at komme ind i en forretning her, hvor det er, at de næsten kun taler spansk? Altså, jeg synes som udgangspunkt, at det er altid spændende at komme ud fra klasselokalet og opleve noget nyt, så det har bestemt været spændende i dag. Victoria, hvorfor har du valgt det her fag? Jeg har boet i Spanien et år og rejst rundt i Spanien, og det var for mig en rigtig god mulighed for at hæve mine karakterer. Og jeg tror, at jeg ser en fremtid i Spanien og snakke sproget, så det kan jeg bruge til meget. Har du været i det område, Irene kommer fra? Jeg har været tæt på. Jeg har boet i Madrid, også tæt på hendes pueblo, hendes sted, hendes område. Men er det en form for uddannelse i stedet for murer, så er det noget med markedsføring? I hvert fald noget med handel, eksport, import og det med at kommunikere. Og ja, jeg ser mange muligheder i at kunne snakke sproget og ligesom bruge det i fremtiden. Hvad er dine fremtidsplaner med at bruge sproget af det og komme i et eksportfirma? Muligvis, eller som oversætter i Spanien, eller kom hen og i Spanien og studere i hvert fald noget med noget handel og markedsføring måske. Det her, hvor lang tid har det taget at gå på skolen? Skolen, det tager 3 år med uddannelsen, og vi har spansk alle 3 år. Og hvad så bagefter, når I er færdige med skolen? Jamen, jeg kunne sagtens finde på at tage til Spanien, lige at rejse rundt og lige komme ind i sproget helt igen. Og så derfra tage en uddannelse. Caroline, hvorfor har du valgt det her fag? Jeg har, som de andre sagde, så har jeg noget familie i Spanien og i Peru, og der snakker de jo også spansk, og så tænker jeg sådan, at når man havde noget familie, der snakkede spansk, så ville det også være meget fedt sådan at kunne forstå, hvad de siger, og måske svare igen, ikke? Ja. Hvor mange år har du gået i skole? I alt? Ja. Er du gået ud af 10. klasse? Og så? Nej, jeg gik fra 9. og så til gymnasiet, så der var ikke nogen pause der. Og så er du fortsat, og det var 3 år. Hvad skal du bruge uddannelsen til? Jamen, jeg skal bruge uddannelsen til at komme ind på universitetet, hvor jeg gerne vil læse videre. Men jeg skal også lige holde et sabbatår. Og hvad skal du lave i det sabbatår? Jeg skal ud og rejse.
Jeg skal arbejde en del, så jeg lige kan få en opsparing til at starte livet, hvis man kan sige det sådan. Ikke? Mm? Og hvad skal du så studere, når du er færdig med dit sabbatår? Altså, om det står til lige nu, så vil jeg gerne læse til noget erhvervsjura, erhvervsøkonom eller noget. Så jeg er lige i gang med at skille med, hvad det er, jeg vil have. Ikke? Hvad kræves der for at komme ind på universitetet? I min retning, så skal jeg i hvert fald have engelsk på A, og skal jeg have haft noget dansk og noget erhvervsret, som vi også lige har først fået nu, ikke? Men altså, spansk er ikke et krav, men det er altså godt at kunne, ja. Kunne du tænke dig at blive jurist i Spanien? Ikke umiddelbart. Jeg tror altså, hvis jeg skulle nogen steder hen, så ville jeg nok måske i USA, for jeg har en far, der bor der. Så hvis jeg skulle, ja, ud for de danske grænser, så ville det nok være til USA. Men det, der er rigtig godt for unge mennesker, det er at kunne sprog, så man kan komme ud over hele verden. Ja, ja, men helt klart. Altså nu har vi jo haft spansk på de 3 år, og vi har haft engelsk. Og så før det, der havde jeg tysk, så man kan vel godt lige overleve, ja, lidt i Europa endnu, ikke? Ja.